Easy smager godt, nu. Ej, så sagde folk det. Det får du mig ikke til. Sig det lige. Sig det lige. Kasper smager godt. Jeg kan godt, hvis du lægger det her billede. Ned. Nørd. Der er nørd i mine bukser. Det kunne være så start, hvis jeg lige sagde det. Hvad har du at sige? Randomly i bussen. Ja, skal vi gå ind og lægge den på YouTube? Hvis det er, så har jeg stikler. Hvorfor? Jeg filmer ikke stadig. Hvad er din kommentar? Hvorfor går de? Det ved jeg ikke. Filmer du stadig? Nej. Godt. Jo, du gør. Gør det? Jo, du gør. Jeg drikker kærne. Au! Ej, hvor er du dum. Jeg elsker kaffe. Nu må du gerne stoppe med at filme. Au. Hvad siger du? Har du hørt det sidste nye? Nej, hvad er det sidste nye? Jeg drikker kaffe. Jeg elsker kaffe. Jeg elsker kaffe. Kaffe. Film lige over på den der musik, jeg har lavet. Eller hvad det hedder. Kan man se? Er den ikke bare flot? Det kan man se. Ja. Godt nok. Men man kan ikke se hjertet. Rosin smager godt. Hvad er din kommentar til det øje? Rosin Jeg kan se til øjnene og en næse. Og en mund forhåbentlig. Nej.